planer om, hvis det ikke skal regne, det er at gå op på toppen af bjerget og ud til fyrtårnet. Men kun hvis det ikke regner. Men jeg krydser fingre for, at det ikke skal gøre det. Fordi det bliver ved med at regne. Og så stopper det, regner igen. Og jeg gider ikke, hvis det skal bare regne så meget. Så jeg dropper det. Det er ærgerligt. Jeg ville ellers gerne have været op og ude i den anden ende med fyrtårn. Så. Men nu vil jeg bare lægge mig ned i min seng og slappe lidt af. Ja, jeg er rimelig træt af mine ben. Jeg har gået rimelig meget i dag. Selvom jeg ikke har været deroppe og ude på fyrtårn. Så ja, det vil jeg så gøre nu. Slappe af i dag af det. Flere fester. Jeg skal bare hjem og sove tidligere om morgenen. Jeg skal nemlig ind til Torshavn og blive hentet af min kusine Anja, hvor jeg skal videre til Søvoks og bo ved dem, som jeg kom. Jeg er ligesom kommet til væren, så jeg vil bare sige godnat, og jeg har haft virkelig sjovt i dag, så ja, håber jeg får nogle sjove dage lidt med dem også.